Velkommen til SPZ Lab. Jeg hedder Preben Christensen og er direktør. Jeg har forsket i sædkvalitet og fertilitet siden 1992. I 2006 var jeg med til at stifte virksomheden. SPZ er forkortelsen for spermatozoa, som er det latinske ord for sædceller. SPZ Lab er et laboratorium, som foretager en avanceret test af sædceller. Denne video er til alle jer, som har problemer med at få et barn. Uanset om I forsøger at få barnet på naturlig vis eller i fertilitetsbehandling, er der gode nyheder. Der er et problem med mandens fertilitet, som bliver overset. Det er en af de hyppigste årsager til barnløsheden. Problemet er, at sædcellens DNA, det vi også kalder arvemassen, er skrøbelig. Det er et problem, vi kan gøre noget ved, og vi kan øge jeres graviditetschancer markant. Problemet bliver dog overset, fordi den almindelige sædundersøgelse kigger kun på antallet af sædceller, om de ser normale ud, og om de kan svømme. Men det er ikke tilstrækkeligt. Vi skal også undersøge DNA's tilstand. DNA'et skal være robust i en sædcelle. Så er det nemlig godt beskyttet, når sædcellen skal lave energi til at svømme. Hos 50% af de barnløse mænd er sædcellens DNA skrøbeligt. Det betyder, at DNA'et kan gå i stykker, inden sædcellen har nået at befrugte ægget. For jer betyder det, at graviditeten udbliver, eller at I får en ufrivillig abort. Ved fertilitetsbehandling kan man i nogle tilfælde se, at ægget efter befrugtning ikke udvikler sig normalt. Ægget kan også udvikle sig normalt, men når der overføres til livmoderen, så vil det ikke sætte sig fast. Men nu til de gode nyheder. Det er muligt at gøre noget. En SDI-test kan undersøge DNA-tilstanden i sædcellerne. Testen kan vise, om DNA'et er skrøbeligt eller robust. SDI-testen udføres ved hjælp af en teknologi, som hedder flowcytometri. Teknikken gør det muligt at undersøge flere tusind sædceller fra hver prøve, så resultatet bliver meget præcist. Resultatet gør det muligt at undersøge den enkelte mand meget mere detaljeret. Ofte vil det være muligt at finde forklaringen til den nedsatte fertilitet. Forklaringen er ofte problemer med den generelle sundhed. Og når sundheden forbedres, så bliver DNA'et mere robust. Vi kan måle en forbedring allerede efter 3 måneder. Det er den tid, det tager at producere nye sædceller. SPZ Lab har efterhånden hjulpet mange mænd, og vores nuværende erfaring er, at 3 ud af 4 kan forbedre fertiliteten. I kan skyde genvej til en vellykket graviditet med en SDI-test. Testen kan vise jer, hvilke behandling, der har størst mulighed for at lykkes. Testen kan hjælpe jer med at finde forklaringen, hvis der er problemer med DNA'et. Udover en bedre fertilitet, kan manden også få en bedre sundhed. Og formentlig er der også positiv effekt på barnets sundhed. I kan læse mere om SDI-testen på vores hjemmeside. Og hvis I har behov for yderligere information, så er I naturligvis velkommen til at kontakte os.